Når man har monteret sin 15A, kan man indimellem føle, at spændingen af produktet, af snoren herude i siden, kan være lidt stram eller lidt løs. Det har man mulighed for at justere. Placer produktet helt toppen. Tag wirefoden af i bunden. Træk snoren lidt ud. Der sidder en knude, som egentlig er holdt på plads inde bagerst i wirefoden. Træk den ud, og nu skal man så lige justere snoren. Altså det vil flytte knuden. Bedst er det selvfølgelig at have små fingre, men man kan godt få fat, som jeg gør her. Og så har man mulighed for at åbne op og stramme eller slække. Placer knuden igen bagved låsen her. Sørg for, at den sidder bagved, ikke helt fremme her, for hvis du gør det, så risikerer du at ødelægge wirefoden. Men helt bagved her, sådan der, og så placer på plads igen. Tjek produktet på gangen, og når du er sikker på, at du har den rigtige spænding, så har du mulighed for at klippe snorene af, både i den ene og den anden side.